festet lige. Vi kan lande lidt på hinanden. Oppe i det store hus, du plejer landing. Ja, hvis du kommer ind. Jeg kan ikke se nogen bil der. Har du våben? Nej, jeg har en beton. Kisten ned? Ja, nu har jeg, jeg fandt en hybrid ting. Okay. Nå, lad os komme videre i næste hus. Der er to der. De er lige landet. De løber der. De løber ind i det hus der også. Begge to. Nej, de løber hver sit hus. Den der var tættest på, var det hus jeg pingede sidst. Ja, han er inde der. Engager du, eller hvad? Ja. Shit, men jeg er slet ikke nærheden af dig. Jeg kommer. Husk hans body, han er længere ude. Den kan godt snige sig op ad siden her. Bag den her. Oi. Hvor er det fra? Nede fra. Spottet. Der er en flyve ting. Her, bagved. Ej, jeg hopper med ud og kigger den forkerte vej. Ej, jeg kunne ikke se, hvor han var. Han ramte os begge to i hovedet, Kenneth. Ja. Jeg så det godt. Ej, fuck, man. Men han havde også den der, hvad hedder det, biohazard fra DMZ. Jeg tænker, han er en, der spiller mig. Hoppet og kigge den vej. Nå, jeg løber op ad trappen som altid. Løber vi rammer der. Ja. Begge to venstre. Han er ramt. Ja, jeg fik ham. Nosebreaker. Vi er så falsk imod at se, hvor vi skal. Skal vi ikke længere ind i cirkel? Vi har chancen. Vi kan også tage sådan en... ikke trucken, men vi kan godt tage en ind i bygningen. Vi kan også få land på den der, der hvor der er hvid kiste. Ja. Vi er så højt op. Vi kan bare lige gemme lidt højde. Jeg havde slet ikke set cirklen, der var så skæv. Nej. Jamen, det passer fint med quarry. Kunne vi bare have kørt videre op af kanten, vi gør nogle gange. Ja. Lander vi ind. Ja, ja. Ej, den er lootet. No. Der er også nogen, der er døde her. Der var en kasse med to UAVs. En død, en der er død. Er du hoppet over på næste væg? Nej, jeg kigger op på kanten, men så kom jeg ned til dig. Der er også en, der er død her. Wow, der har været skyderier her. Der er også en armored truck. Nice. Your team is in the safe zone. Der er top. Jeg har desværre kun ét våben. Jamen, der sidst der lå noget hernede. Men det er også top. Oi! Sorry. You push? Ej, der er nogen der løber derovre.
Jeg ved ikke, hvor det er over. Nå, langt væk den vej. Jeg går herover og ser, om der er noget. Ja. Good. Der er også den der store bygning, hvor ja. LTV'erne er. Der er en helikopter. Ja, det er NPC'er. Ej, her har de også været. I alle bygningerne. Ja, men hvad med den store bygning derovre? Ja, men jeg skulle lige sætte den sidste der. Proximity. Ja. Yeah. Shockstack. Ja. Yeah. Nå, man kan løbe det her solpanel, det har jeg ikke set. Så kan man spørge, om man ikke løber op på kanten. Der er også to tasker her. Wow, mand, der har været virkelig meget kamp her. Der er, det er ikke sådan noget, syv bags eller sådan noget, bare den her bygge. Jeg ved nok. Jeg ved, man har bare været i gang her. Der er også været, der er åben her. Kører et eller andet sted hen. Vi kører op til den der det der warehouse der. Ja. Der plejer der at være noget våben. Skal vi gøre det? Ja, der er også bare at blive. Det kan jo ikke bære så mange våben. Nå, men lad os gøre det. Okay, jeg larmer lige. Ah, wow! hvor var det, han skød os fra? Det var mig. Ej, var det dig? Nå, der er en kiste her, jo. Oh, man. Der er en RAF 3. Hvorfor er det nu, jeg satte mig ind på kørepladsen, så starter musikken? Pas. Vil du lige have en UAV og en gun hand? Ja. Den starter med War. Og kan man sætte musik på? Ja. Det der satte mig ind for at køre bilen, så startede musikken. Jeg har ikke musikken. Nå, jeg har også spillet musikken hele tiden. Vi kan lige prøve at bytte plads, så kan du se, om du kan høre det. Jamen, jeg har slukket musikken. Slukket ned til 0. Jo, der var ikke lunet. Der var heller ikke lunet. Der er en ATV, der stopper herude. Ja, ja, så jeg løber på altanen. Så der er en UAV op. Det vil bare ikke tage bilen. Han er derovre. Ja, har du visual på? Nej, jeg kan ikke se ham mere. Jeg så bare lige hovedet af ham, der løb på bil. Han er en loot, det der hus, tror jeg. Han er på første sal. Han kommer herover nu. Kom ud af den der dør. To sekunder. Lige på to sekunder gør han. Er du med mig? Ja, jeg kan næsten se den. Så kan det være, man lige rundt. Han er oppe ud. Han løber. Skal vi hoppe over taget? Han er lige hernede under. Han er stadig her i bygningen eller? Ja, han er her! Han løber mod bilen, han tager vores bil. Ej. Son of a bitch! Ej, hvor er han nederen. Shit, man, we got played. Nå. Cirkel lukker. Nå, det er vi langt inde. Lad mig mig. Er det dig? Ja. Okay. Ej, hvor er det åndssvagt.
Der er en plate her. Tre plate. Og en gun 5. SMG. Oi. Han har slet ikke lootet den her bygning, han har bare været der. Det var den der, ja. Den er nede, eller? Skal vi nok tage det, inden det løber væk, bliver væk. Jeg har det med at despawn. Black site is secure. Area secure. Hvor irriterende er han til at spise. Motherfucker, man. Man, lige bare efter den der most wanted. Han er dernede nu. Ja, jeg ser ham langt væk. Det var mig. Nå, altså vi er jo sådan set i cirkel, så det er ikke fordi det er sådan helt kritisk. Ja, det er bare at finde nogle kældsprings. Ja. Jeg har en kældsprings, du kan få. Hvordan? Det er en UAV. Nej, vi kan bare vente ind der. Dem, vi finder noget med. Jeg kan også lige bruge 2 UAVs på ham der. Jo. Hæft, der bliver bumpet en anden mand. Det er bare den ene AT efter den anden. Åh, oh, var det dig, der sagde noget? Jeg åbnede sådan en... Det var nogle gange, så kommer det ind. Om det er sådan noget proximity chat. Oh. Kommer bil. Det er ham. Jeg er nede på tankstationen. Bitch. Nå, vi vil os videre til næste hus. Åh, blev det, ja. Ej, jeg skulle have været tættere på, så kunne jeg kaste den der, jeg også fik lavet post på ham. Ja. Vi kan bare komme over de små der. Coming. De der streamer, de kalder for en selfie. Kalder de det for en selfie? Ja, de kalder det for en selfie. Okay. Pretty lame. Og så har vi også en bil lige holdende her, hvis vi skal have det. Det er her, man skal hedde, når nu man er... ja. Hvor er vi der? Nej. Vi kan hoppe ned på den blå bygning. Ja, der kører han derovre. Derovre bagved. Men det er også smart nok, altså hvis du markerer dig selv most wanted, og så bare kører rundt i sådan en bil, ikke? Ja. Skal vi hoppe? Ja. Eller skal vi blive her? Skal vi hoppe.
ned under den der? Ja. No selfies! Skal vi bare løbe sådan lige så stille ind af mod midten med at tage hus til hus? Ja. Streak, weapon streak, eller sådan en streak. Found a UAV. Så har jeg lige plads til noget mere også. Find the launcher. Er den der, stå der? Deathmatch map. Kan vi tage næste tæt på broen? Hvor langt den midten skal vi? Ej, sådan. Så vi ikke skal løbe alt for langt. Hvis det sikkert bliver... Fuck, der har været nogen her. Jeg kan stadig høre kister derovre. Ja. Hvad? Nej, nej. Okay. Jeg har sådan en armor plate box. Okay, vi er lige midt i cirklen nu. Der har været før, Kenneth. Så sent som i går. Er det et højhus, der er der på sådan noget? Åh, oh, jeg hørte nogen. Der var en, der døde. De der høje hus lige sådan er os. Jeg har stadig hørt en kise. Ja, kan jeg også. Lad den være. Han trækker nogen ind. Okay, det er, vi er vildt lige midt i kortet. Det hørte man. Skulle man også smide ind her for en sikkerhedsskyld? Ja. Eller så skal du smide den lige ud foran. Så den ikke rammer os, når den springer. Thank you.
stadig i cirklen. Lort, det der bliver sådan en open combat. Og jeg har været Chimera til long range. Det er fedt. Jeg skulle have beholdt min LMG. Det vil sige, der er rent faktisk 12 hold. 13 hold. 13 hold med 1 på. Og 2 hold med 1 på. Ja, nu bliver vi lukket nu. Der er ikke en buy station. That's all they're gonna be. Syd for os, og der vi kommer ud. Jeg har et mortar strike. Jeg har en UAV. Ja, det kan være at vi lige skal bruge den sådan lige et sekund før vi lød døren, så vi bare lige orienterer os lidt. Please, god placering. Please, god placering. Oh no. Uh-oh. Vi kan komme derovre. Tror vi kan hoppe derovre? Skal jeg smide i øvingen? Jeg tager lige min miner, tror jeg. Nej, vi kan ikke hoppe derovre. Vi er nødt til at løbe. I øvingen? Nå, bag os! Lige der! Oh. Get inside! Okay. Vi løber ud gennem døren, hoveddøren sted. Let's go! Eller sidedøren. Ja. Der er to tæt på os. Der kommer den her vej, ja. Kommer ind først her. Han er der, der. Lige bag bilen. Yes. Cirkelen kommer nu. Ja, let's go. Der er stadig en oppe på bygningen. Kommer der! Han er lige der. Og jeg er stunnet. Der er en her foran os. Ja, bare løb. Der er nogen der nu. Kan vi komme op på det hus der? Ja, lad os prøve. Let's go. Der er nogen nede også, det er derfor de bruger de der. Bare kom indenfor. Øj, bagved os! Åh, han dræbte mig, jeg kommer nu. Wow, han slog mig hjælp på et millisekund, Kenneth. Ja, det var en panik. Ej. Nå, det var også mit sidste spil.